Hej Gitte, så skal vi i gang. Først skal vi have startet QuickTime Player op i Spotlight, så vi skriver QuickTime Player. Programmet er nu åbent, og vi går op i arkiv og laver en ny skærmoptagelse. Og man trykker på skærmoptagelse og siger start optagelse. Og derefter så kan man så åbne for eksempel et Word-program. Og vi laver lige en ny. Kommer her. Det gør det ikke. Vi bruger den her, vi lige har lavet. Men nu sletter vi den lige. Og så vil du have 5 tabeller, 5x5, så vi tager lige 4x5 først, og så sætter vi cursoren her og sætter return. Og så vil du måske have nominativ her, nominativ, og skal det så være, hvilket køn skal det være, måske uden køn. Nå, det kan I jo selv rode med. Men på den her måde, så kan man så faktisk lave de her kasser. Man kan gøre dem større, man kan også bare gøre dem større sådan her. Og når man så er færdig engang, så skal vi jo have færdiggjort produktionen, så vi går lige over til QuickTime Player her ved siden og siger, nu vil vi gerne stoppe optagelsen. Stop. Og nu kommer sådan et skærmbillede her, hvor man så kan, hvis man trykker her, ser man helt filmen. Men vi kunne måske også prøve lige at se, om den ikke bare skal gå direkte i YouTube. Så det gør vi. Og YouTube-navnet, det er SAK Undervisning. Og snabelag, og så nej, det er bare SAK Undervisning, undskyld. Og adgangskoden er Laudetur, koden til vores wifi. Og så gemmer vi. Vi prøver lige igen om lidt. Men den burde virke, og så burde man kunne, dermed burde man kunne lægge den op i YouTube. Vi prøver lige igen om lidt. Ja, det var det.